Kommune-Guernsleck er blevet et sted, mange flytter fra. Udfordringerne er store, men det er potentialet også. Spørgsmålet er bare, hvilke politikere, der kan vinde udviklingen. Den næste time har vi kandidaterne i den varme stol. Velkommen til Krydsild fra Rarotok. Og velkommen til det altid veloplagte publikum her i Guernsleck, og selvfølgelig velkommen til panelet af politikere. Vi starter med at kigge på turismen. Der er jo flere turister på vej, der kommer mange ind med båd, de store krydstogter, og der er også generelt en tilgang. Men hvis man nu skal have rigtig noget i gang af det her, noget ud af det, så er det vigtigt med nogle iværksættere, der kan starte små forskellige virksomheder, så de kan lave noget af de her turister. Hvordan vil I støtte udviklingen, så der kan komme flere iværksættere her i Kommune Guernsleck? Simon Simonsen, Siumut. Ja, tak. Ja, vi ved godt, at vi har gode potentialer her i Sydgrønland. Og det er jo så også vigtigt for os i kommunen at skabe de rigtig gode rammer for vores turistaktører. Men først og fremmest synes vi i Siumut, at det vil være rigtig godt og til stor gavn for iværksætterne, at vi får etableret erhvervsudviklingsselskaber her i regionen. Vi har jo selskaberne Greenland Venture og Visit Greenland er jo selvfølgelig også der, for at få dem etableret her i Sydgrønland også med deres kontorer. Så det men de kommer jo forbi, de arbejder for hele Grønland, de kommer jo forbi af jer til at lave forskellige ting her. Andre kommuner har jo deres egne erhvervscentre, og er det noget, I vil overveje? Jamen, det kan vi jo måske overveje, men jeg synes, den målsætning, man nu har med Naalakkersuisut, at man gerne vil have åbnet eller har fået åbnet kontor for Visit Greenland og Greenland Business her i regionerne er en rigtig god tiltag til at starte med jo. Og så kan vi jo så derfra hjælpe til i kommunerne. Men det er jo Naalakkersuisut det her. Og Visit Greenland og Greenland Business, I tager så også af Rasuisut, Østgrønland og Rakada og så videre. Nu sidder I jo her i Kommune Guernsleck. Hvad vil I gøre? Ja, som jeg sagde, vi skal have skabt gode rammer for at man kunne få etableret det erhverv, for eksempel turisme, så kort som muligt her, at det bliver nemmere for alle. Ja, hvordan vil du gøre det? Det er, at man får skabt gode rammer, at man har rådgivere i kommunen også, som vores erhvervsafdeling har jo selvfølgelig, og kører rigtig godt her, som jeg synes burde være mere med i det her, og det kan vi jo så arbejde på hen imod nu her, når vi er blevet valgt ind igen. Det kommer vi mere hen af til. Gerhard Petersen, Adasut, hvad er jeres planer for at støtte iværksættere her i kommunen? Ja, udover det vi siger, at vi gerne vil udvikle inden for mineindustrien og fiskeriet og forholdene, så er turismen meget vigtig for Adasut. Og nu kommer der en ny lufthavn snart, og vi skal være forberedt på, at der kommer en ny og en forhåbentlig en turistboom. Hvis vi er rigtig dygtige, så kan vi vise Sydgrønland fra den allerbedste side, hvor vi kan få tiltrukket mange turister. Og det kan vi gøre ved, at vi får flere aktører ind. Vi har en meget, meget god skole her i Kommune Guernsleck, hvor der kommer efterhånden rigtig mange turistguider. Og udover det, der skal vi få lært flere til at kunne sejle, så de har duelighedsbevis i sejlads, så de har de fornødne godkendelser. Så skal de tage ud og få jagt og fiskeri, sådan at... Men det her med at undervise folk i at sejle, er det noget, kommunen vil gå ind i? Meget bekendt gør det i forvejen, for eksempel at give tilskud til det, og det er en udmærket ting. Der skal bare være flere af dem. Ja. Men er der noget ellers, I tænker, I vil gøre for at skabe bedre rammer for iværksættere, så de som selv kan starte små bigs af forskellige slags? Ja, bedre rammer for både tilkommende turister og for aktørerne i form af, at infrastrukturen skal blive bedre. Men det kan jeg godt forstå, fordi at det er jo rart med en lufthavn, men det er jo noget af det, der gør, at potentialet det kan komme herned. Men det er jo et spørgsmål for Naalakkersuisut i kommunalbestyrelsen. Hvad er det, du kunne tænke dig at gøre der? Jeg tænker på for eksempel små kajanlæg, pontonbroer ude på stederne, sådan at turisterne, som bliver ældre og ældre også, at de er mere mobile, sådan at de kan komme. Med meget fokus på infrastruktur. Ja, Stine Ede, Inuit Ataqatigiit.
Ja, først vil jeg sige, at vi i Inuit Ataqatigiit er rigtig oprigtigt glade for, at turismesnakken er kommet på, og at vi har jo rigtig store potentialer hernede i Sydgrønland for at skaffe nogle arbejdspladser. Vi har desværre tendens til at skal begynde at snakke om Kuannersuit lige så snart manglende arbejdspladser bliver nævnt. Så i forhold til turisme, vi skal have udviklet erhvervsvejledningen hernede i forhold til turisme, og det kan vi sagtens gøre ved hjælp af de allerede erfaringer, man har op nordpå. Ilulissat-området har jo rigtig mange gode erfaringer. Vi kan hente masser af hjælp fra Island, som jo boomer med turister i de seneste år, snart runder til 2 millioner. Her i Niornamidinjarfik, hvor vi står, er der allerede 3 slags uddannelser i forhold til turisme. Det er den der serviceøkonomiuddannelsen, en akademisk uddannelse, og så har vi en adventure-guide-uddannelse. Deri blandt andet indeholder med sejlads, dueligheds og ting og sager. Og så har vi en guideuddannelse. Vi har også Inuit, som skal udvikles. Vi har så mange råvarer hernede, som vi får rigtig meget glæde af til den tid, når turisterne begynder at boome til Grønland. Fordi der er ikke noget bedre at være turist på et land og kan nyde råvarerne fra det land, man er i. Ja, godt. Altså, der er jo ingen tvivl om, at kommunen her har store drømme inden for turismen. Til gengæld er der jo egentlig ikke blevet investeret ret mange penge i det de senere år. Der har været Destination South Greenland, som får en lille pose penge. Der er ikke så meget erhvervsstøtte. Er der noget, I vil lave om der? Stine Ede, Inuit Ataqatigiit. Ja, det vil vi. Destination South Greenland får 1.035.000, og det er en lille pose penge i forhold til den udvikling, der skal til. Vi har allerede de 400.000 af dem, det er adresseret til en administrationsansat, og så kan vi godt regne ud, der er ikke ret mange penge tilbage. Hvis vi skal udvikle, hvis vi skal brande turismen til verden omkring os, og hvis vi skal samle alle mulige turistaktører i Sydgrønland, hvis de skal blive tiltrækning, så skal vi gøre det meget bedre fra kommunen. Vi har lige godkendt eller vedtaget det der 1.035.000 som en servicekontrakt til Destination South Greenland, men vi skal udvide beløbet i de kommende år, fordi pengene kommer meget stærkt tilbage. Ja, Simon Simonsen, Siumut. Ja, vi vil selvfølgelig også meget gerne arbejde på, at der er gode rammer, og hvis det er nødvendigt med ekstra penge til udviklingen af det, så vil vi selvfølgelig gerne være med på linjen. Og en af de ting, som jeg synes, vi også kan bruge, det er, at vi nu her har fået bevilget penge til at ansætte en fundraiser i kommunen, som også sagtens kunne bruges til at finde midler udefra. Og hvis vi ikke selv ikke har nok, og det synes jeg også er en rigtig god ting at kunne bruge fremover. Ja, Gerhard Petersen, er det sut? Jo tak. Når vi vil gerne med turisten og udvide den meget, så kræver det selvfølgelig, at der skal massive investeringer til. Og en af de ting, hvor man kan hente specielt til infrastrukturen, kan være, at de store krydstogtturister, der kommer, mange af dem hertil, men afgifterne på passagererne, det falder til landskassen. Og det vil kun være rimeligt, at nogle af disse penge, de kan falde til kommunen, så de kan blive brugt til disse investeringer. Men nu er vi jo igen inde og tale om de her store ting i forhold til, hvordan man kan få de lokale hernede til at lave nogle små virksomheder og til at få lavet nogle ting, som også kan skabe pengestrøm her i kommunen. Hvad ser du der af muligheder? Jeg ser store muligheder. Hoteller, vandrehjem, forholdene, som desværre er meget få af dem, hvor turisterne kommer til. Der skal mange flere af dem ud til forholdsstederne. Og så har vi mange skønne steder i Grønland, der som Mjødt Uunartok med videre, hvor det skal komme dertil
i faste rute, når der kommer for eksempel en stor... Men alle de her muligheder har jo været her i lang tid, og det er jo ikke gået ret godt med turismen. Hvorfor er det, at man skal stemme på dig, hvis man skal tro på, at det skal blive bedre fremadrettet? Det skulle gerne stemme på mig, fordi vi vil gerne hjælpe og tilvejebringe de investeringsmuligheder og påpege de veje, man kunne gå, hvis man vil investere i en mindre virksomhed eller en større virksomhed, for at kunne drive en turistvirksomhed. Det kan være inden for både transport, det kan være inden for vandrehjem, det kan være inden for hotel. Og så vil jeg også nævne, når nu jeg nævner Unadok eller Dasomjøt, vi skal også kunne ture at bygge noget i de steder, så de bare ikke er der en halv dag eller bare få timer. Vi skulle gerne få dem til at overnatte. Men når du siger, er det kommunen, der skal gøre det? Nej, det er de private, der skal gøre det. Og kommunen skal tilvejebringe de muligheder, der er. Og så de påpeger de investeringsmuligheder, hjælpemuligheder, der er. Simon Simonsen, Siumut. Ja, en af de ting, som vi agter at lave, det er et seminar her til efteråret, jo, med alle aktørerne. Og der vil det jo være rigtig godt, hvis vi kunne måske også foreslå, at vi gerne vil være med til at arbejde med at få lokalaktørerne til at blive bedre med at finde partnere udefra, jo, som så kunne være med til at finansiere det tiltag, der skal til for at få udviklet turismen bedre. Den her i vil jeg lige tage regionen. med videre, fordi det faktisk hænger sammen med mit næste spørgsmål, som er i forhold til, at der er måske lidt mangel på nogle virksomheder, på noget kapital hernede. Hvad er jeres indstilling i forhold til at lokke udenlandske investeringer til? Simon Simonsen, Siumut. Det er selvfølgelig, at vi har rigtig gode rammebetingelser for dem, der gerne vil komme herop. Jo. Og det er, at vi har et veludviklet infrastruktur, som kan tiltrække. Men er I også interesseret i, at der kommer virksomheder fra udlandet og sætter sig på og laver forretninger her? Jamen selvfølgelig på den betingelse, at de kan have lokale aktører med på deres vogn her. Og det er jo også det, vi gerne vil have, at der er flere af vores lokale aktører, der er med på at udvikle turismen her i regionen. Meget mere, end de gør nu her. Ja. Jeg synes, der er alt for mange store firmaer, udlandske firmaer, der nu er i gang her, uden at vores lokale er med. Det vil vi gerne lave om på. Sådan, så jeg hører lidt en dobbeltside ting her. På den ene side, så er de udenlandske meget velkommen, men alligevel, så skal de også sørge for at være en eller anden form for aktiveringsprojekt. Ja, jamen det er jo det, man gerne vil jo ikke. Vi vil gerne være meget mere med fra Grønlands side med at udvikle turismen her i regionen. Men lige nu er der jo ikke så stor arbejdsløshed her i kommunen, så kan det jo være vanskeligt at trække kvalificeret arbejdskraft herfra. Jamen, vi skal jo have de unge uddannet jo, ikke? Og det er jo det, vi gerne vil være med til. Vi synes, at vi har en fin skole her i Qaqortoq, som uddanner mange turistguider og serviceøkonomer, som arbejder inden for turismebranchen. Godt, Stine Ede, Inuit Ataqatigiit. Vi har nogle regler, der skal op og stå, hvis vi skal have styr på og passe på vores land. Vi har nogle turistaktører, udenlandske turistaktører, som nærmest har overtaget de sydgrønlandske fjorde, som tager alle deres ting med hjemmefra. Grønland tjener ikke penge på det. Derfor, når vi kommer ind i Inuit Ataqatigiit, skal vi ved hjælp af Inatsisartut lave nogle rammer, som gør, at de udenlandske aktører skal lægge nogle penge til Grønland. Men de betaler vel skat her, hvis de kommer og arbejder her? Ja, det er meget, meget, meget let. Det er meget, meget let. Det er ikke ret meget. Fordi det er ikke mange mennesker, vi snakker om. Men det er rigtig mange mennesker, der kommer i løbet af en sommer. Hvis de har deres madvarer med i en container og drikkevarer med, så ligger det ikke ret mange penge hos de forskellige kommende aktører. Men hvis de gør det, hvis de vælger at gøre det på den måde, så er det vel udtryk for, at de ikke kan få de ting, de gerne vil have her. Så er det vel os, der fejler i at give dem noget, der er tilfredsstillende. Nej, det mener jeg ikke. Det mener jeg bestemt ikke. Det er, fordi vi har ikke nogen regler for, at vi har ikke været forberedt på det endnu. Det skal vi have lavet på. Jeg synes ikke, vi skal udelukke de udenlandske aktører, fordi det vil være med til at skabe et turismekultur, som vi ikke er dygtige nok til endnu.
Noget af det, man jo også hører om turismen her, er jo også, at det ikke altid er drevet så professionelt. Der er meget kærlighed til og sådan noget, men det er ikke altid alle steder rundt omkring, at værelset er så rent og så videre. Hvordan vil I lokke de her mennesker ind, der skal lave den her professionalisering, hvis I på den ene side siger, vi vil gerne have, på den anden side siger, men I skal altså også gøre, som vi vil have, at I skal gøre? Skræmmer man dem ikke væk på den måde? Nej, det tror jeg ikke. Altså, vi har så meget at byde på her i Grønland. Vi har så meget natur og kultur og whatever. Det mener jeg ikke. Altså, jeg tror, at uddannelse skal til, for at systemet fremover skal komme til at fungere. Så det er jeg ikke bange for. Nej, godt. Gerhard Petersen, hvad er jeres holdning til udenlandske investeringer her i turismebranchen? Ja, vores holdning er selvfølgelig, at vi ser gerne grønlandske eller herboende, der investerer i turismen, og gerne med investorer fra Greenland Venture og Business Greenland. Det er der for, at de skulle kunne investere. Og så er det op til de forskellige aktører, som kunne påvise, at det er en god forretning. Og i kommunen, der skal vi sørge for, at de har de rigtige rammer. Men når nu det ikke kan lade sig gøre, specielt i større investeringer, så har vi ikke noget imod, at der også kommer investeringer udefra, for vi mangler de arbejdspladser i Grønland, som kan give skatteindtægter til kommunen. Men det jeg hører dig sige, det er allerhelst så nogle lokale, statslige eller selvstyreejede virksomheder som Greenland Venture, der kommer ind og investerer. Hvis det så ikke kan lykkes, så kan det være okay at lukke de her udenlandske ind. Er det korrekt forstået? Det er korrekt, specielt på større, tunge investeringer, ja. Godt. Hvis man vil have tiltræk investeringer udenlandske eller lokale, så er det selvfølgelig vigtigt med nogle faste rammer, og noget af det, der har været snak om her, det er jo de her sektorplaner og koncessionsmuligheder, hvor man kan give nogen særrettighed til et område, så det giver mening at investere der, fordi man ligesom er sikret, hvordan det bliver i fremtiden. Hvordan er jeres tanker om at bruge de her koncessionsmuligheder, der er lavet af selvstyret? Simon Simonsen, Siumut. Jeg synes, det er en af de ting, som vi burde arbejde meget mere på. Jo. Vi har jo muligheder, hvad angår fiskeri i elvene efter ørder, og vi har jo jagtmuligheder efter rensdyr og muskusokser, som jo også bliver gjort allerede nu her. At man så kunne ved hjælp af de koncessioner kunne få flere af vores lokale, også måske fiskere, som jo kan uddannes og godkendes til at kunne sejle, og turister til nogle områder med elve, hvor der er fjeldøjer, til at kunne fiske med betaling, hvad man jo gør i for eksempel. Har kommunen gjort nok i forhold til at hjælpe de lokale aktører til at gøre brug af den her koncessionsmulighed? Vi har i hvert fald gjort det, vi kan for at få det. Jeg tror, vi har 2 koncessioner, hvad angår fiskeri ved elve, her i regionen nu her. Og det har vi jo selvfølgelig hjulpet med, men jeg synes, at der burde være flere. Vi burde måske også bruge mere energi og tid på at få flere af dem udviklet og så igangsat. Gerhard Petersen, er der sut? Ja, der skal helt klart flere koncessioner, men det vi skal passe på, det var, vi i Grønland, vi har tradition for, at der er nogle familier og venner, som har som regel nogle faste pladser, og dem skal man selvfølgelig passe på, og det skal gerne være i forståelse med dem, for vi vil nødt have, at der er slåskamp om pladsen. Men helt klart flere koncessioner. Og så vil jeg Men også det ligger jo i en del af tanken, at de gerne må fortsætte med at fiske. De må bare ikke komme og sætte et net op, for eksempel i elven, når der er nogen, der har investeret i at have koncessioner. Mener du, det er rimeligt, at man sætter en grænse op og siger, det kan altså ikke nytte, at I sætter net op her og fanger alle de ørreder, der kommer, så turisterne ikke kan fange nogen? Nej, med hensyn til net, der er nogle helt bestemte regler, kommunalregler, hvor man kan sætte net eller ej. En familie, der måske er derude, kan måske have den koncession, som kan tjene en penge på de turister, der kommer. Og det skal vi udnytte meget mere tid på, som oplysning fra kommunens side. For de kan lige så godt tjene penge på det også. Ja. Hvorfor ikke? Godt. Inuit Ataqatigiit, Stene Egede. Vi har nogle regler, som er lidt svære at omgås indimellem.
vi er nogle gange gode til at lave nogle regler, som tænker kun 5 år frem. Derfor, når vi kommer ind til kommunalbestyrelsen igen, skal vi sørge for, at alle de steder, hvor der er fredet områder, registreres i forhold til Nordboruiner for eksempel. Der er nogle steder, hvor afmærkningerne er forsvundet, og andre steder, hvor turisterne holder deres lejre og ting og sager. Derfor er det rigtig nødvendigt at markere områderne og lave en opdatering, en fuldstændig opdatering af de steder, hvor vi mener, at vi fremover kan få penge ud af, altså hvad skal vi sige, tjene penge på ved at gøre dem mere synlige. Mange af de steder er forsvundet af jord og græs og så videre. Men hvor står I forhold til at dyrke koncessionsmuligheden mere? Jamen altså, det er i forhold til de kommende turistaktørers muligheder for udviklet i de forskellige områder. Gør det klart, hvor der kan være attraktive muligheder. Ja, præcis. Ja, godt. Det bliver sidste ord for den omgang. Vi går nemlig videre. Børnetalsmanden har været på rundrejse i Sydgrønland, og hendes beretning er langt fra opløftende. Se med her. Angalanittakutikkamiu meeqarparpassuaqart ikiugassaaгаluartut kangutsaatsuliorfigineqarnerit kisiaama sumiginnagaanerit qaqinneqarn ajort apuneqarnaajortul meeqat inarayuttunik angiоqqaallit meeqat illersuusuanut assiingitsunik aama apuusaqartarsumapput sisarnerit nerisassanamigaateqarsinnaasarnerit saafissaaleqinnerit sumunnarfissaaleqisarnerit taakup meeqat apuussaat taanalu ernumanaqqinnartutsigisariaqarparput aliasuutigivaa assut meeqat amerlasuut angajoqqaat imariunner ikiaroruyuttuunerallu meeqal aamnammine meeqaqatit ikiarortarneri ernumagalugi kuitaanilu meeqat atuarisaasa naliinginneruyussuat aama maluginiarneqarpoq kommunkuiall iluani naligiinginneq annertuuruuruissuaq takuaraam ernumanartutut as isigivara ilaqutarpassuaqarmat imaanaangitsoruissuarn inuunilinnik taumeeqaminnut pitsaasuminuuneqartitsiniarnermin artorsartut meeqallu ikiartaiaqartut pingaartumi qarortup avataani nayuallit saafiginissutigineqaraanga ta ikiorsiiniartarnerup arriipallaatarnera aama kommunikuillarmut apuneqartut ilagaat Llorfin tamani tikitatsinni nalunaarutigineqarpoor soorlu nalunaarutiginnittaqaluarlunimmalun saafiginnittaqaluarluni ikiorserneqartariaqarneq ааллаавигалугу оқимааторуйуссуусартоқ таавалуссивисоруйуссуусиннаасартоқ тастаана апунеқарп иннуттаасунингаани меқанингаанилу. Ja, ligesom selvstyrets tilsynsrapport, så var det jo også dyster læsning fra børnetalsmanden. Og som hun siger her, så oplever hun, at kommunen ikke reagerer på indberetninger. Hvad vil I gøre ved det? Simon Simonsen, Siumut? Jamen, først og fremmest er vi glade for, at vi nu har stor fokus på børn og unge og socialproblemerne med dem. Og det er jo en ting, som vi synes også skal arbejdes ihærdigt og målrettet med fremover. Ja, det er selvfølgelig ikke godt nok, at hvis det skulle være så besværligt at henvende sig til kommunen omkring de sociale problemer, man jo oplever til dagligt, og at det ikke bliver taget op hurtigst muligt. Jo. Vi vil selvfølgelig meget gerne arbejde på, at når der kommer henvendelser, at det så bliver lavet og arbejdet med hurtigst muligt. Jo. Sådan så der gøres noget hurtigst muligt. Og jeg synes også, at vi burde sige, at der er blevet taget en hel del skridt nu her i den rigtige retning, hvad vi jo også kunne høre på hende, da vi snakkede med hende, da hun var på besøg, sådan så der er blevet skidt forbedringer nu her allerede, og det vil vi selvfølgelig arbejde videre med, så den slags ting også bliver behandlet hurtigst muligt. Ja, men som du siger, så er det jo dejligt, at der er kommet noget opmærksomhed på det her område nu. Men må vi ikke også kunne konstatere, at det her har været et område, der slet ikke har fået den opmærksomhed, det skulle have i de seneste mange år? Jamen, det må vi jo erkende som kommune jo ikke. Og heldigvis så kan vi jo se, at der nu her er så stor fokus, at man er nødsaget til at skulle handle. Og det er så også det, vi gør nu her. Efter de,
der er blevet pålagt os. Og jeg er også glad for, at tilsynsenheden nu også kommer hver kvartal nu her til kommunen, for at kunne følge med i, om der nu også bliver taget de skridt, der bliver anmodet om at få gjort. Og det kan vi jo kun takke dem for. Ja, Gerhard Petersen, Adasut. Vi er kommet derud, hvor at tilsynsenheden den kommer hele tiden, og nu ligger det så meget i hovedet på os, at vi er nødt til at handle, lyder det. Hvad tænker du om, at det er kommet så langt? Ja, det er meget trist læsning, og vi undrer os over, at det har for at få lov til at køre så lang tid. Og det vil vi gøre meget, meget hurtigt fra Adasuts side. Med det samme foreslår vi, at de socialrådgivere, der er i kommunen, det skal forøges, og det skal ikke være centralt mere. Det skal spredes til Nanortalik og Narsaq, fordi problemerne også er derude. Og så når det er så sagt, så har kommunen svigtet i så mange år. Og det har vist det i så mange år. Hvorfor har man ikke gjort ved det? Når nu man har manglet personale, så skal man bruge endnu mere kræfter på at få skaffet personale. Det er ikke nogen undskyldning, at man har manglet personale. For man kan ikke pådutte en social rådgiver, en sagsbehandler med over 100 sager. Det er uansvarligt. Ja. Groft uansvarligt, fordi du kører dem trætte, og så forsvinder det. Og vi har foreslået i Adasut, at man skal gøre noget mere ved, at inden der sker noget ulykker, det vil sige tidlig indsats, man skal bruge mange flere kræfter på tidlig indsats, så sådan nogle ting, det ikke, man ikke når så langt. Ja, Stine Ede, Inuit Ataqatigiit, Gerhard Petersen, han siger, at man skulle have reageret meget før, fordi det her det var åbenlyst. Hvad tænker du om det? Du har siddet i kommunalbestyrelsen. Det har vi virkelig forsøgt. Vi har i forbindelse med 2013-valget fået social udvalgsposten i Inuit Ataqatigiit. Vi har forsøgt. Vi har virkelig forsøgt. Undskyld. Vi har i forbindelse med valget i 2013 fået social udvalgsposten i Inuit Ataqatigiit. I øvrigt en fantastisk aftale ellers. Men et af opgaverne har været, at vi har forsøgt i lang tid at få sagsbehandlerne, efter vi har fået strukturen ændret, har vi ikke kunne besætte alle stillingerne. Blandt andet ned i Nanortalik og Narsaq, som gjorde, at sagerne de hubede sig op. Vi har forsøgt, vi har hentet hjælp fra Danmark blandt andet. Rigtig gode sociale rådgivere, som arbejdede kanon. Vi har forsøgt at forlænge disse, fik afslag fra direktionen. Vi har forsøgt at få socialrådgivernes løn, gøre det anderledes, måske kalde dem konsulentjobs, for høje deres, give dem bedre rammer, betingelser. Det fik vi heller ikke lov til. Nu har Samasok jo og så i øvrigt har vi forsøgt at få fredagslukning. I forvejen har vi onsdagslukning, så sagsbehandlere i fred og ro kan behandle deres sager. Men den fik vi heller ikke igennem. Så hele vejen har vi forsøgt at få tingene forbedret, men det var ligesom at pande mod muren hele tiden. Og det endte med, at vi har måttet stoppe vores samarbejde med de andre partier, fordi vi var bange for, at vi var i gang med at overtræde menneskerettighederne. Ja. Der er mange, der tror, at vi gik fra samarbejde, fordi vi ikke fik den ekstra udvalgspost. Det har ikke noget med det at gøre. Godt, den tager vi lige der, fordi der bliver jo også peget på i rapporten, at de her forskellige doktriner i børnelovgivningen, de måske bliver overtrådt. Men der bliver løbet en pande mod mur. Det er jo så jer, der er muren, lyder det til, Simon Simonsen. Hvad siger du til det? Jamen, der vil jeg sige, at jeg synes, det er ærgerligt, at det skulle melde sådan noget fra IA. Jo. Jeg synes, at det på en måde er at flygte fra de ansvar. Man har jo været med at man har været formand selv i så mange måneder i valgperioden. I hvert fald de største af valgperioden har de jo
være formand for udvalget. Og det synes jeg er ærgerligt, at man så skulle flygte fra det. Og jeg vil så sige fra Siumut, ja, vi kan jo godt tage hele skraldet fra, som parti Siumut, og være ansvarlige for det, der er sket. Hvis de andre ikke vil være med i deres ansvar, så kan vi jo påtage ansvaret for dem, og håber på, at vi på den måde også kan gøre det bedre igen fremover. Ja, godt. Noget af det, der også fremgår af børnetalsmandens rejserapport, det er, at forældre drikker sig fulde, og børnene de løber rundt på gaden uden noget sted at tage hen. Og det er utrygt, og mange bliver udsat for misbrug. Forældrene de fejler jo åbenlyst her. Men hvor er kommunen henne i forhold til at tilbyde nogle forhold, så de her unge de har et sted at gå hen, og man kan hjælpe dem? Simon Simonsen, Siumut. Jeg synes, at vi har nogle ting, som for eksempel... hvad nu vi kalder det, et hus med nanobørn jo her i byen, hvor de kunne komme til. Og det er en af de ting, som jeg synes, at vi skulle måske have kørt mere synligt for alle, at den mulighed, den eksisterer, og at de burde blive brugt meget mere, end hvis det er efter behov, jo selvfølgelig. Ja. Gerhard Petersen, er der sut? Det er klart, at forældrene har et stor ansvar. Det er deres børn. Det er dem, der har sat et barn i verden. Og når det er så sagt, så vil vi sige fra DASUT, så skal der ske en meget, meget tidligere indsats for de forældre, som har børn, sådan at det ikke kommer så langt. Og det skal man arbejde med. Og så fra kommunens side skal man støtte de forældre, som har disse problemer. Og så skolen, de må også hjælpe til. De signaler, som skolelærerne fanger forhåbentlig i skolen på de pågældende børn, skulle gerne rapportere dem til kommunen, så de visker dem. Og så hjælpe idrætsforeningerne. Sådan, det er typisk dem, der får de børn og unge fra de mindre tvivlsomme virksomhed, og så i nogle sundere lysform. Inuit Ataqatigiit, Stine Egede, det jeg hører her fra Gerhard Petersen, det er, at samfundet skal være meget bedre til at sætte nogle faste rammer og stille krav til forældrene om, at de skal tage ansvar. Hvor stiller Inuit Ataqatigiit sig i forhold til det? Ja, jeg er enig med Gerhard. Samfundet skal meget mere på banen. Hvad vil I gøre? Jamen det vi blandt andet vil gøre, det er, at vi vil lave nogle oplysningskampagner i forhold til underretningspligt. Underretningspligten er blevet udvidet her senere år, at man kan være anonym, at man kan anonymt indberette ting, man ser er forkerte. Så det skal vi udbrede til befolkningen, så alle ved, at når der sker, eller når de ser et eller andet med børn, der bliver overladt til sig selv, eller hvad ved jeg, at man kan indberette det til kommunen. Nu talte jeg med nogle af de her bagmænd fra Nuiki-projektet, som nu også er startet nede i Asløt Subbar, og noget af det, de peger på, det er, at det, de ser, det er, at det ikke nødvendigvis er forældres uddannelsesniveau eller indkomst, der er afgørende. Det handler om, at man skal stille krav de steder, hvor der er faste rammer i hjemmene, der klarer børnene så bedre. Simon Simonsen, kan I gøre noget som kommunalbestyrelsesmedlemmer for at sikre, at forældrene de sikrer nogle faste rammer? Jamen det synes jeg selv, vi sagtens kan. Og en af de ting, som vi i Siumut gerne vil have lavet, det er, at vi får lavet forældrekurser. Sådan som man på den måde kunne uddanne forældrene til, hvordan man bedst muligt opdrager børnene. Sådan så de bliver mere ansvarlige fremover for livet for dem selv jo ikke. Ja. Og en af de ting, som vi også gerne vil, det er, at vores familiecentre skal også meget mere på banen og være med til at uddanne og forebygge familierne til inden de. Men generelt en mere flere krav til forældrene og mere oplysning og måske lidt mere udadfarende kommunal arbejde. Det er jeg sådan ligesom er I enige om her? Ja, godt. Nu vil jeg lige gå videre til det næste, som handler om, at der efter det seneste valg, der blev rykket rigtig mange ting til Qaqortoq. Og nu er løsningen på det hele så åbenbart at flytte meget administrationen tilbage på kysten. Hvorfor tror I, det er løsningen at gå den helt modsatte vej, Simon Simonsen, Siumut? Jeg synes, at det vi nu gør, det er at få besat for eksempel socialrådgiverstillingerne
rådgiverstillingerne i de 2 respektive byer, når de går Alluituba, og får flere nummeringer til dem, som jo på den måde kunne få gjort arbejdet nemmere for alle. Og det så synes jeg også selv er i sig selv en rigtig god ting at gøre. Så løsningen er for varme hænder derud, og ikke administrationsfolk, Ja. men socialrådgivere og folk, der arbejder med mennesker. Og Stine Egede i Inuit Ataqatigiit, er I enige i det? Ja, langt hen ad vejen. Kommunalreformen gør jo, altså har jo en idé med det, med at administration samles, udgifterne skal minimeres. Jeg er lidt bange for, at det er sket omvendt nu. Jeg tror ikke, det er blevet billigere. Men er selve tanken om at have et videnscenter og måske en administration, der står for økonomi i en by, og så sikre, at der er dem, der arbejder med mennesker ude de andre steder, er det ikke en udmærket tanke, hvis man så rent faktisk sørger for, at de mennesker, der arbejder, socialrådgiverne, at de også er der? Jo, det er måden at gøre det på, men vi må også erkende, at folk søger ikke bare lige til mindre steder. Sådan er det hele Grønland. Folk vil gerne samles der, hvor der sker noget. Så det er derfor, at vi har forsøgt at få lønningerne, ligesom som man så gør nu, selvom mange er uenige med dem, så synes jeg, det er vejene frem. Ja, det er så ikke lønnen, men det er forskellige tilbud. Nej, men det er jo andre guder. Andre incitamenter, ja, præcis. Glimrende, og vi går videre til næste runde, som er lidt inden for det samme. Vi skal nemlig tale om bygderne. For her i kommunen er der en række bygder, som har en stor andel af ældre borgere, og hvor fremtiden synes meget usikker. Hvad vil I gøre ved de bosteder? Gerhard Petersen, Ataqatigiit, hvad er jeres plan? Vores plan er at give de bygder, der har erhvervsmuligheder, udvikling, så det ikke bliver kun halve løsninger. Vi ser, at de aktiviteter, der er, næsten ingen aktivitet ude i bygderne, når vi er der. Fabrikkerne, indhandlingsstederne er lukket i Ammassivik, Alluituba, Qaruarsuit, Qasimiut, og det vi gerne vil arbejde for, det var, at der kommer fisk til dem. Vi ved godt, at der ikke er fisk i fjordene nu, men kommunen burde kunne arbejde sådan, at de fisk, der bliver fanget ude til havs, at man får det der bevilget, sådan at de kommer til de fabrikker. Altså indhandling? Indhandling, ja. Sådan at det er landingspligt til de men det er jo økonomisk ikke særlig attraktivt. Det er jo bare et slags kunstigt åndedræt, hvor at man får mindre ud af fiskene, end man kunne gøre ved at samle det andre steder. Nej, nu vi har valgt, at bygderne skal bevares, så må vi også gøre noget ved det. Jo, men det er jo ikke reel erhvervsudvikling. Det er jo bare at tvinge nogen til at tage ind og så sælge deres fisk her, i stedet for at sælge det et andet sted. Så langt at når du tænker cool case, så er det sådan. Men vi siger i Ataqatigiit, når nu vi har valgt den mønster, vi har valgt nu, så må vi gøre noget ved det. Og så en af de ting, det var, at den fisk, der bliver fanget ud til havs, den også bliver landingspligtig, eller i hvert fald noget af det. Og så give dem muligheder. Og så er der nogle bygder, som måske ikke har de muligheder. Der er mange bygder, hvor der mangler sundhedspersonale, ingen uddannede lærere, og de halter meget. Godt, vi kommer tilbage til den prioritering også om lidt, men jeg går lige over til dig, Inuit Ataqatigiit, Stine Egede. Hvad tænker I forhold til de her bosteder, hvor der er rigtig mange ældre, og ikke så meget andet, så de er i truet af lukning? Hvad vil I gøre for det? Ja, i Inuit Ataqatigiit, vores hjerte brænder for bygderne også. Vi er rigtig mange, som er efterkommere fra bygderne, og vi er også nogle stykker, som gerne vil blive gamle der, hvor vi vokser op. Så vi vil gerne arbejde meget hårdt på, at bygderne får nogle muligheder. I november måned til kommunalbestyrelsesmødet, der havde vi et forslag om, at vi skal lave et udvalg for bygderne,
sådan at vi kan en gang for alle få bygderne med ind eller få dem til at føle, at de er med i kommunen. Bygderne føler virkelig, at det er blevet agterudsejlet på alle måder kanter. Vi har blandt andet i Inuit Ataqatigiit haft et forslag til Inatsisartut med en forbindelse til Qaqortoq, men den blev nedstemt af Siumut og blandt andet Siumut og Atassut. Og jeg vil gerne høre dem, om det, hvis vi kom et forslag igen, om det vil sige nej igen. Fordi det er et af mulighederne, sådan at fiskefabrikken dernede kan komme i gang igen. Ja, Simon Simonsen, hvad siger du til det? Siumut? Jamen, i Siumut mener, at bygderne selvfølgelig er en vigtig del af vores lokalsamfund her i regionen. Hvorfor det også er vigtigt, at selvfølgelig efter, hvad det nu har i deres egen, at det så kunne udvikle sig. Derfor har vi i kommunen nu her lavet et pilotprojekt, hvor vi i Qalluarsuit har udarbejdet et bæredygtighedsprojekt, hvor man fik involveret af bygdens borgere, hvor alt, for eksempel affald, natrenovation, turisme, børn og unge, alt blev taget op jo, og hvor man engagerede bygdebefolkningen til at kunne være med og så kigge på, hvad er det, vi har behov for, at vi så kunne ved at udvikle os. Og den projekt synes vi, at har været så godt, at man burde også gøre det i de andre bygder, sådan som man på den måde kunne finde ud af, hvad er det, man ser i den bygd. Men virkeligheden lige nu er jo, at når man kigger på landsplanredegørelsen over de sidste par år, så er samtlige Sydgrønlands bygder i den allermest truede kategori, og hvor at, det vi hører, det er, at der er bygder, hvor at der bor en masse ældre, og så er der dem, der passer dem, og de passer flere arbejder, fordi ellers er der ikke nogen, der kommer ud med posten eller åbner butikken. Det er jo dyrt at have alle de her bosteder. Er I villige til at ligesom at gå ind og lave nogle prioriteringer og vælge, at vi skal satse på de her bygder, eller skal de sådan ligesom alle sammen have lov til at lide en stille død? Stine Ede, Inuit Ataqatigiit har vi ikke nogen planer om at lukke nogle bygder. Tværtimod. Men har I nogen planer om at prioritere nogle bygder frem for andre? Når vi snakker om turisme for eksempel, har vi enorme potentiale til at udvikle turismen også ude i bygderne. Jo, men hvis der primært bor nogle pensionister og dem der passer dem, hvordan skal man bygge turisme på det? Det er det vi skal vurdere og undersøge, hvad for nogle muligheder er det de steder, hvor der næsten er ikke folk tilbage. Hvis vi tager Qasigiannguit for eksempel, folk er begyndt at flytte igen. Hvis vi tager Igaliku, folk er begyndt at flytte derind igen. Så der og det er jo steder, der ligger rigtig tæt ved Narsarsuaq lufthavnen i Igaliku i hvert fald. Og derfor så er det jo anderledes end nogle af de bygder, der ligger endnu længere sydpå, nede ved Nanortalik. Hvad med de steder, hvor der virkelig ikke kommer ret mange turister eller minemuligheder? Område, hvis man kender stedet eller stederne, der er så mange potentiale. Der er så mange Men de bliver jo ikke løftet. Hvad vil I gøre for at løfte de potentialer så? Det er det, vi skal til at kigge på nu. Turismen, den er ved at eksplodere, når lufthavnen kommer til her i Qaqortoq, og Itilleqersuaq i øvrigt bliver sprængt i luften, og folk kan komme igennem. Fordi Itilleqersuaq har man snakket om i mange år. Nu har Inuit Ataqatigiit sørget for at stille et forslag til Inatsisartut. Så jeg håber, at vores kære venner her, Siumut og Atassut, vil stemme med, så vi kan få indgang for alle mulighed for at... Men det jeg hører Inuit Ataqatigiit siger, det er alle stederne. Vi skal arbejde videre med samtlige bygder, på trods af, at de fleste af dem lige nu har åndedrætsbesvær. Ja, men vi kan jo ikke på forhånd sige, I bliver lukket, uden at undersøge muligheder. Hvad for nogle muligheder? Alle bygder har charme på deres egen måde. Ja, men risikerer man ikke, at de alle sammen stille og roligt dør hen, hvis man ikke prioriterer nogen af dem frem for andre? Nej, altså, vi er nødt til at kigge på det samlet. Ja, Gerhard Petersen, Atassut, hvad siger du til det? Fakta er jo, at der er 800 medborgere, der er flyttet fra kommunen, og bygderne er meget affolket. Det vi siger fra vores side, det er, når nu husene falder fra hinanden i bygderne,
når nu der er kun den ældre, der er tilbage. Ungerne, eller de unge mennesker, de er taget til byerne på uddannelse, og de vender ikke tilbage. Det vi så siger i Atassut, det var, giv dog de bygder en chance, der har en erhvervsmulighed, og så udvikle dem med ordentligt, med jordmor, uddannet sygepersonale, uddannede skolelærer, så at de har en chance for at overleve. Og så alfa og omega, det er, at de skal have noget at leve af, de skal ikke klippe af hinanden jo. Så det du siger, det er, at man skal gå ind og definere, hvilke nogle bygder har et potentiale, og så skal man investere der. Det er, hvor der er erhvervsmuligheder, så skal man investere, ja. Ja, Simon Simonsen, Siumut. Jamen, jeg synes, at det en af de vigtige ting, som vi skulle kigge på, det er at formindske uligheden mellem kommunerne. Får vi flere arbejdspladser flyttet her til regionen, får vi startet store projekter, som mener, det vil skabe et økonomisk boom, så vi gør, at bygderne også får bedre mulighed for at kunne udvikle sig fremover. Men er det ikke bare drømmerier? Altså, virkeligheden er jo, at de her bygder, der sidder en masse pensionister i mange af dem, og så sidder der dem, der passer dem. Nej, men jeg synes, at... Og så sidder der nogle utilpassede unge i forhold til børnetalsmandsrapport. Det er ikke kun drømmerier, synes jeg selv, fordi at jo mere arbejde vi får til kommunen, for eksempel at man får udflyttet arbejdsplads fra selvstyret jo ikke, og så får skatteudligningen til at være et fast del af vores økonomiske råderum, ikke? Hvordan måde kan vi så få skabt bedre økonomi for kommunen til at kunne undersøge, hvad man har af muligheder i den bygd, man gerne vil have udviklet, og så på den måde få produktion i gang, for eksempel til hjemmemarkedet. Med så selvstyret skal kanalisere flere penge herned, for at I kan give kunstigt åndedræt til nogle bygder, der er ved at dø? Ja, for dem til at kunne eksistere veletableret bygder igen fremover. Ja, godt. Nu talte Stine Ede jo om, at man skal have vurderet, hvordan de her forskellige bygder har det, og så videre. Der blev jo lavet en landsplanredegørelse, som Naalakkersuisut de valgte at trække tilbage. Hvordan har du det med, at man ikke lægger de dokumenter frem, som jo er lavet til, at man rent faktisk kan lave en reel vurdering af det her? Jamen det er jo så op til Naalakkersuisut, men det vil vi have, hvis de nu har været kunne bruges til noget fornuftigt. Det er jo det, de bliver lavet for. Ja, så er det jo ærgerligt, at den ikke blev lagt frem jo. Stine Ede, Inuit Ataqatigiit. Ja, vi er oprigtigt ked af, at den er blevet trukket tilbage, fordi det har været et godt redskab for kommunalbestyrelsen for fremadrettede planer. Så det er rigtig trist. Jeg vil lige tilbage til bygdebestyrelsen, som jo forsøger at arbejde hårdt for deres bygder. Vi har et system her i kommunen, som ikke rigtig fungerer i forhold til pengesager. Forstået på den måde, kommunen har glemt at orientere bygdefolkene, at der ligger nogle penge i et eller andet konto, som ikke år efter år bliver brugt fornuftigt. Altså det er jo bare vejsystemet, det er jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Så man afsætter nogle penge, men man gør ikke rigtig opmærksom på det, og hjælper dem ikke til rent faktisk. Man har glemt at fortælle bygdebestyrelsen, at der ligger 1,8 millioner i en konto. Den stopper vi. En anden konto, konto 59, som det hedder, ligger der også nogle penge, som de aldrig har fået. Så er der i hvert fald nogle penge at starte med her, så lad os håbe, at de kan komme ud og arbejde i den næste periode. Vi skynder os videre til den sidste lynrunde, for når stemmerne de snart bliver talt op her efter valget den 4. april, og vinderpartiet det er fundet, så er traditionen jo, at deres kandidat, det parti, kandidat, der vinder med den kandidat med flest stemmer, han bliver borgmester eller hun. Og sidste gang var det 15 stemmer, der afgjorde valget her i kommunen. Det ligger op til lidt af en popularitetskonkurrence, i stedet for at partierne melder ud, hvem der er deres kandidat. Hvorfor er det en smart måde at gøre det på, Simon Simonsen, Siumut? Det er en tradition, man har haft. Men er det en god tradition? Jamen, jeg synes selv, det er en god tradition, ja. Og det er jo så op til vælgerne at bestemme, hvem de så gerne vil have som borgmester. Ja, så bliver det jo lidt af en popularitetskonkurrence, gør det ikke?
Det kan man kalde det, hvad man vil. Det må man jo sige. Ja. Stine Ede, Inuit Ataqatigiit, hvad tænker du? Jamen altså, i Inuit Ataqatigiit, vi stiller op for, at vi vil have forandring. Det er på tide, at vi får forandring. Vi tør og skal tage styret. Derfor, tænk på Inuit Ataqatigiit den 4. april. Ja, den, der har flest stemmer, mener vi også, at skal være borgmester. Gerhard Petersen, Adasut, er I enige? I Adasut stiller vi op, fordi livsbetingelserne i kommunen Qujanaq er for hårde. Det er derfor, der er flyttet noget, der ligner 800 mennesker de sidste 2-3 år. Og det vil vi gøre noget ved. Vi har selvfølgelig en plan A og B og C. Det var, at Men er det den Adasut-kandidat, der får flest stemmer, som bliver borgmester, hvis I vinder? helt klart. Ja. Og så har vi en plan B. Godt, men det er lidt den, jeg vil tilbage med, fordi at, det er jo rigtig godt, at det er den kandidat, som vælgerne de giver flest stemmer, som bliver borgmester. Men nogle gange, så skal der jo også træffes nogle hårde beslutninger, som måske ikke er sjove her og nu, men som skal gøres for, at det bliver bedre i det lange løb. Så er det jo rigtig surt at være den borgmester, som går forrest og tør træffe hårde beslutninger, men som så bliver straffet næste valg, fordi at så stemmer man på en anden, der ikke har lavet nogle dumme reformer, eller hvad man kunne finde på. Frygter I ikke lidt, at når I gør det på den her måde, at så bliver det en popularitetskonkurrence, hvor at man ikke tør træffe hårde beslutninger, Simon Simonsen, Siumut? Det mener jeg ikke, vi gør. Vi kører efter de politik, vi laver, og ofte sker det med, at man har et samarbejdsaftale, man laver med det, der bliver valgt ind. Jo, og så ud fra den aftale, der arbejder man jo selvfølgelig den valgperiode ud for at få realiseret de målsætninger, man jo... Men du har jo selv tabt borgmesterposten og med de her 15 stemmer. Altså, det er jo et spørgsmål om, hvorvidt man har fået banket alle sine fætre op til at komme op og stemme. Hvorfor er det sådan, det skal gøre, når det er så små tal, der drejer sig om? Er det ikke noget, der hører til i de gamle kommuner og de små kommuner? Det mener jeg ikke, fordi at som vi sagde før, ikke, der er det jo vores politik i partiet, som vi arbejder ud fra. Jo, og så er det jo så de beslutninger, der også bliver taget, og forslag og alt det andet. Så det går jeg selvfølgelig også fra, at vælgerne selvfølgelig stemmer ud fra. Ja. Stine Ede, Inuit Ataqatigiit. Hvis jeg får de fleste stemmer og skal have posten, jeg er ikke bange for at skal tage de svære beslutninger om. Det er jeg vant til. Det lever jeg af til hverdag. Ja. Gerhard Petersen, hvad er de hårde beslutninger, som Adasut de vil ud at tage, hvis du bliver borgmester? Nødvendige beslutninger, de kræver mod, men også selvfølgelig en god forklaring. Og jeg er sikker på, hvis der følger en god forklaring, så vil det langt de fleste kunne forstå. Fordi kommunen Qujanaq, hvis vi skal stoppe den affolkning, så skal der nogle hårde beslutninger til, og det bliver dyrt. Og det koster selvfølgelig. Men der skal samtidig tage nogle initiativer, som får vores medborgere tilbage til kommunen Qujanaq, og det vil vi arbejde hårdt for. Og det kan være dyrt. Blandt andet, som vi har foreslået, vil vi sætte skatteprocenten med 1, og flere ansatte inden for sociale. Ja, det tror jeg ikke, at du bliver upopulær på ret mange steder, så lad det blive sidste ord herfra. Dermed slut fra de to valgdebatter fra Kommune Qujanaq. I morgen aften er vi tilbage med eksperter, der kigger på, hvordan valget er gået indtil videre, og hvordan kandidaterne de er gået. Tak for i aften. Qujanaq. Ja, tak. Qujanaq.